For mange år siden blev jorden forbandet. En mørk sky lukkede solen i en fælde og låste den inde og smed nøglen væk. Den mørke sky lagde sig over jorden som en ond forbandelse. Og der blev mørkt, og alt liv gik i stå. En dag kom en hvid sky svævende, og den sorte, den blev rasende. Og gik til angreb. Og han vil meget gerne hjælpe musen. Men først skal musen gætte i trin. Vil I hjælpe musen? Ja. Muldvarpen Finn, han er... det var flot. Skal vi gøre alle sammen? Muldvarpen Finn, han er med. Her kommer muldvarpen sammen. Hvis I kan gøre sådan her på lovene, så vil det være super dejligt at hjælpe os lidt på muldvarpen. Tak skal I have. Vi siger, barske Bjarke bygger en bolig, bider i bøg og i birkebak. Bjarke basker sin badebold, får en bule, bander en smule. Bille, balle, barnæver, barske Bjarke er nemlig en... Er det nu, at jeg har lavet? En bæver. Yeah. Baba, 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 yeah, yeah. Baba, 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 yeah, yeah. Lille fortænder er store, mængden af min mor. Jeg kan lide fædre i træ. Baba,
Og når Frida hun bliver rigtig glad, så det bedste hun kan gøre, det er faktisk at synge en sang om, hvor god hun er. Så det kan hun så gøre for jer. Skal I bare høre. Med mit falke blik hører